Så rejser man fra Odense til Læsø. Et sommerparadis. 12 fynboer. Drengene. Gutterne. Ægte nok. Men der går ikke lang tid, før man finder ud af, at det regner for meget. Brandet. Alt for vådt. Opvasken. Alt for stor. Vildmarksbad. Alt for lille. Og svævebanen. Alt for slap. Signalet er svagt. Flåterne er alt for store. Luftmadrasserne, de er for flade. Skoven er alt for uhyggelig. Drensranden er for lang. Saltet er alt for dyrt. Økserne er for sløve. Stammerne er for tunge. Kantarellerne er for store. Numserne er for dumme. Myggen er alt for blodtørstig i år. Og ikke nok med det, så er der jo alt det, der går galt. Vi er dog faldet over et mirakel. Ved den lille lokale købmand på Læsø sælges der intet ringere end Odense Classic. Læsø. Den bedste ferie nogensinde.